Hej, skytte! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning, så skulle du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video til skytte, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant tegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme i gang med din læsning. Ja, men altså, jeg må sige, det er nogle vilde kort, du har fået. Det bliver en fantastisk måned for skytten. Og jeg har lidt optur på, fordi min mor, hun er også skytte, og hun har altså taget beslutningen her for et par dage siden at gå Caminoen, til trods for, at hun slet ikke er forberedt, hvilket er mega sejt. Så lige en tanke til min mor midt i det her fantastiske oplæg. Når det så er sagt, så det første, der ligesom springer mig i øjnene, det er det her egenomsorg, kærligheden. Altså de to bærer står jo for den dybeste kærlighed. Det bliver også kaldt soulmate-kortet. Men i det her tilfælde, der ser jeg altså, det er kærligheden til dig selv. Den her nye begyndelse, det her med at yde noget egenomsorg, noget selvforståelse, noget der er, altså... Og gøre noget for dig selv på et højere spirituelt plan. Noget, der i den grad connecter dig. Både til dig selv, men også til jorden og til det her med at være menneske. Du har fået månekortet, og månekortet handler om at gå dybt ind i sig selv. Og mærke efter, hvad er det, min krop fortæller mig? Hvis det gør ondt, hvor er det så, det gør ondt henne? Og simpelthen spørge din krop. Hvis du har ondt i maven, så spørg din krop, hvorfor har jeg ondt i maven? Er det, fordi jeg har spist for meget? Hvis du har spist for meget, er det så fordi, at nu stod slikskålen lige fremme, eller nu var det din yndlingsret lige på bordet, eller er der nogle andre årsager til, at du har ondt i maven? Helt det her med at få bearbejdet, hvad er det, min krop fortæller mig? Hvad er det for nogle signaler, min krop forsøger at fortælle mig? Og det er på hele følelsesrangen, og det er ikke altid det er lige så fedt. Men det er godt for den her udvikling, som du gennemgår. Og du gennemgår virkelig en kæmpe transformation her i marts måned. Så har du også fået kortet syv bæger, og syv bæger handler om at have mange muligheder. Men det er ikke altid, vi kan se det. Det er ikke altid, vi kan se de her muligheder, også selvom de er lige foran næsen på os. For det kræver, at vi er der rent mentalt, følelsesmæssigt, energimæssigt. Så skal vi være der, for vi kan se det. Og vi skal jo føle, det er en mulighed for os. Og det er altså også en proces, som du gennemgår. Der er dybe energier. Der er virkelig fokus på at tage en sten og bygge et solidt fundament, altså for at bygge oven på den næste sten. Så hele det her med at tage hver en del i dit liv og vende og dreje det og vurdere, er det her godt i mit liv? Skal det blive, eller skal det væk? Er det her med til at yde vækst for mig og mit indre? Og det starter indenfra, før at det når ud til verden. Så du starter i den grad, for det er det, vi gør, når vi er i månekortet. Så går vi indad. Vi har ikke brug for påvirkning udefra. Det er ikke så vigtigt, hvad,
hvad dine veninder eller kammerater synes om dig, eller hvad din chef synes om dig, eller gerne vil have, at du skal præstere, for det handler om dig. Så du er i den grad i fokus i hele den her transformation, som du gennemgår i marts måned. Og du får virkelig øjnene op for, hvor ude af balance, at du er eller har været. Og det kan godt være sådan lidt et hårdt slag i nøden. Men nogle gange, der skal vi altså ned, hvor det gør ondt, før vi kan finde ud af at rejse os op og komme derop, hvor vi hører hjemme. Så der er altså et kæmpe skifte i forhold til, hvordan du ser dig selv. Igen, det handler ikke om, hvordan andre ser dig. Det handler om en proces, der sker inde i dig. Så uanset om du skal gå Caminoen, ligesom min mor hun skal, eller om du har et helt andet projekt i din hverdag, så er det virkelig en transformation, der vil noget. Du har held i sprøjten, fordi du har fået 9 bæger, og 9 bæger, det er et af ønskekortene, som vi har her i tarotkort. Hvad er det, du gerne vil opnå? For nogle mennesker, der vil du simpelthen møde din kærlighed, altså, og det vil du ved at komme ud og kysse nogle frøer. Så ud og, det lyder så grimt at sige, ud og prøve at køre, men der er altså, en kæreste partner, der er noget kærlighedsaffære derude, som i den grad blusser op her i marts måned. Og for nogle af jer, der er det altså en helt ny person, en du ikke har kendskab til, men som du lærer i løbet af måneden, og det kommer til at gå stærkt. Universet giver dig også styrken til at komme igennem de her meget dybe processer, som du gennemgår her i marts måned. Og det siger altså også, fordi du har fået victory-kortet. Ja, det er altså lidt svært. Jeg skal lige vende mig til nye kort, eller nye webcam. Men victory, som handler om at sejre. Så du gennemgår altså virkelig en personlig sejr her i marts måned. Altså, det er jo fantastisk. Og så har du fået Angel of Love. Så der er virkelig også kærlighed til dig fra universet af. Måske det er den her prins eller prinsesse, som du møder. Måske det er kærligheden til dig selv, som du finder. Og selvom at jeg faktisk har trukket en helt anden krystal til dig, og den skal jeg nok komme ind på senere, så har jeg altså også lyst til at sige til dig, at du virkelig vil have godt af at have en rosa kvarts på dig her i marts måned. Fordi det er altså også med til at styrke den her kærlighed til dig selv. Men at balancere i livet, balancere i dit følelsesregister, i dit indre, få berørt nogle sider i dig selv, som du ikke har været i kontakt med længe. Det er altså også på tegnebrættet her for marts måned. Beundring. Du bliver i den grad beundret her i marts. Apropos den her udkårende, som har altså lidt et øje på dig derude. Du bliver altså beundret af nogen i dit netværk. Nogen har fået øjnene op for dig. Og det ser jeg altså primært som en mere end en venskabelig relation. Altså som en, der kan se de værdier, som du har rent menneske. Jeg håber, det giver mening for dig. Det var, hvad jeg havde til dig. Jeg har trukket en krystal til dig, og du har fået, og jeg ved ikke, om jeg kan udtale det rigtigt, men nu prøver jeg, en rodo
crucit. En rhodochrosit. Jeg håber, det er udtalt rigtigt. Rhodochrosit. Men altså. Vær nænsom mod dig selv. Du har været meget igennem og har brug for tid til at hele og komme dig. Ja, men altså. Og healing. Healing starter indenfra, og du er allerede i fuld krig. God arbejdsløst, siger jeg bare. Du er fantastisk. Du stråler. Og altså, godt gået, vil jeg sige. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære skytte. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk måned. Smid endelig en kommentar, del eller like opslaget. Det vil være fantastisk. Tryk endelig abonner nede i hjørnet. Og ellers så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej hej!